Papir, papir og mere papir. I en tid, hvor vi i den grad skal passe på vores ressourcer, kan selv de små ting være med til at gøre en forskel. Lige nu bruger mennesket 74% flere ressourcer, end jordklodens økosystemer kan regenerere på et år. Vi fælder for mange træer, fanger for mange fisk. Alle skal lære at genbruge vores ressourcer, i stedet for at smide ud. I DFD er vi i fuld gang. Vi gør det ved at give udtjente tekstiler en anden form, en anden funktion, og dermed et langt liv. Tidligere blev tekstiler brændt, når de ikke kunne mere. Det er slut hos os. Fra 2025 vil vi genanvende 100%. Vi kasserer 1 ton tekstiler om dagen, og de skal have nyt liv. Husker du den her? Når vores håndklæder og t-shirts ikke kan mere, giver vi dem nyt liv. Og vupti, håndklæder bliver til håndfrotté, t-shirts til det, vi kalder håndstykker. Med håndfrotté og håndstykker sørger vi ikke bare for, at udtjente tekstiler ikke går op i røg. Vi tilbyder også et cirkulært alternativ til papir, når du møder sådan en her. Men det er ikke bare noget, vi siger. Vi har regnet på det. I 11 ud af 16 påvirkningskategorier er resultatet mindst 19% lavere for håndstykker end for aftørringspapir, når det handler om vores miljø. Håndstykker kan genanvendes op til 300 gange. Og så er der 30% mindre udledning af drivhusgas sammenlignet med papir. Det siger sig selv, at vi ikke gør det her alene. Vores håndstykker og håndfrotté skal rundt, hvor danskerne vasker hænder. Vi skal nok sætte det hele op. Og vi leverer, henter og vasker. Hvad fylder I kurven med?